Jeg ved ikke, hvordan det er, jeg plejer at sige. I dag, hvad er det, jeg plejer at sige? Hej og velkommen til Røgvenderrapporten. I dag, der skal I høre 10 facts om Sille og Sigurd. Følg med. Fact nummer 1. Sille og Sigurd er hovedpersonerne i en serie af FDF-historier for 5-8-årige. Men jeg læser dem altså stadig. Fact nummer 2. Den første Sille og Sigurd-bog udkom i august 2003 og hed Sille og Sigurd møder FDF'erne. Fact nummer 3. Der er udgivet mere end 70 forskellige Sille og Sigurd-bøger gennem tiden, og der bliver stadig lavet flere den dag i dag. Fact nummer 4. Den første Sille og Sigurd er siden den udkom i 2003 blevet genudgivet 2 gange. I 2012 og i 2018. Og så er den også på blusen. Fact nummer 5. Der findes en Sille og Sigurd sang, som er skrevet af Sigurd Barrett, og den var engang i Marsalejr. Sille og Sigurd var ret mange nødder hjem, og i hjernet Felix til hjælp med at spise dem, og der blev holdt et mægtigt gilder. Fact nummer 6. Sille og Sigurd har også deres egen maskot. Det er Erne Felix. Fact nummer 7. På landslejen i 2022 kunne man møde Felix, og det gjorde vi faktisk. Prøv at se her. Fact nummer 8. Der er lavet en Sille og Sigurd sange, CD og bog, og på CD'en er der blandt andet sange som Sørøverkongen Jonathan, Nu er vi samlet til puslingemøde og Tumling i klassen, her er vi. Den tager sådan ud. Fact nummer 9. Sille og Sigurd har ikke nogen alder, men de er i øjenhøjde med puslinge og tumlinge. Fact nummer 10. Der er lavet en Sille og Sigurd Greatest, hvor de bedste Sille og Sigurd-historier gennem tiden er samlet i en større bog. Tak fordi I så med i den her video. Hvis I synes, den var mega fed, så smid den lige et like. Og husk at subscribe til vores kanal. Og tryk også lige på klokken, så får I notifikationer, hver gang vi poster en ny video. Nu vil jeg ind og læse den her. Så vi ses bare i vores næste video. Hej!